Hele denne video er lavet af en AI. AI, eller kunstig intelligens, som der også hedder, har udviklet sig rigtig meget den seneste tid. Og derfor så har jeg bedt en AI i dag om at tage et billede og forvandle det til, hvad end jeg beskriver, den skal forvandle til. For eksempel, så kan vi tage mig, og så kan jeg sige til AI'en, forvandle mig til en snitier. Hvad? Fire umådeligt interessante billeder. Der er meget at tage ind her. Man skal huske på, at det er det fire billeder, der er genereret fuldt ud af en AI. Og prøv lige at se, hvor awesome de ser ud med en. Så tre eller to af billederne, der er blevet til en decideret snitier. Og de to andre billeder, ja, den øverst højre, der ligner lidt, at jeg sådan har, ved jeg ikke, nakket en slangetiger, en art. Ja, og så taget dens pels på. Og den nederste, der ligner jeg bare, at jeg har en, ved jeg ikke, en snitier ven. Men ikke så mindre fire super awesome billeder af mig, der forvandlet til en snitier. Og det er, hvad dagens episode går ud på. Jeg har fundet 10 vidt forskellige YouTubere, store som små, som vi skal tage og kigge på, der er forvandlet til, hvad end jeg har fortalt AI'en, den skulle forvandle det til. Men før det er, at vi går ordentligt i gang, husk at abonnere her på kanalen, for at gå glip af fremtidige super awesome videoer, ligesom den er. Udover det, skriv til mig nede i kommentarfeltet, om I har nogle super gode idéer til, hvad vi ellers skal spørge den her AI om. Og lad os så komme i gang. Den første YouTuber, vi skal tage og kigge på i dag, det er Mr. Spyplant. Lige nu, så har han et billede på sin YouTube, hvor han sådan en lille pyro-agtig monster. Men man kan aldrig blive pyroman nok, så derfor så har jeg bedt AI'en om at lave ham gigantisk. Nej, hvor de vilde! Prøv lige at se dem! Alle fire tegninger er absurd cool, og alle af dem er genereret af en AI på ret så kort tid. Det er det, jeg synes, der er super vildt. Dem på venstre side, allerede nu vil jeg sige, det er nok dem, der får lavest, altså får karakteren til at gå ned af. Jeg kommer nemlig til at give hver evigste YouTube-billeder karakterer, eller i hvert fald fra YouTuber til YouTuber, giver vi en overall karakter af alle fire billeder. Og dem til højre, det er nok dem, jeg synes er super awesome. Den øverst højre, det er, den ligner lidt sådan en super skurk. Mega awesome. Og den nederst højre, den formår at have sådan en cute faktor, vil jeg sige. Den er super cute. Men overall vil jeg nok give dem her. Jeg bedte dem om at lave en større version af Mr. Spyplant. Og det vil jeg sige, det er den formået. Så 9 ud af 10 stjerner allerede her. Den næste YouTuber, vi skal kigge på, det er Versinger. Versinger og jeg har været venner i rigtig lang tid efterhånden. Og det jeg har bedt AI'en om, det er at lave Versinger totalt buff. Lad os se, hvor godt den har gjort det. What? Hvor er det vildt at kigge på det der, man. Så jeg kan godt se, at det skal forestille Versinger. Men jeg kan også godt se, at det her, det kunne være en anden person end Versinger. Man skal huske på, det er det igen. Genereret billeder af AI, men prøv lige at se, hvor vildt det er, man. Jeg vil sige, at han ser mest sådan buff ud på øverste venstre billede. Nederst højre, det er nok den, der sådan er mest buff. Det kunne være sådan en progress timeline, hvor vi tager nederst højre først, går til nederst venstre, øverst højre, øverst venstre. Overall ser de super, super awesome ud. Jeg tror ikke, at Versinger har nogen tatoveringer, så vidt jeg ved i hvert fald. Altså i hvert fald noget, han ikke sådan har fortalt om. Hvis jeg skulle give dem en karakter, ikke også fra 1 til 10. 5 ud af 10. Og grunden til, at jeg kun giver dem en middelskala, det er, at de ser ikke lige så buff ud, som jeg gerne vil have haft det. Men nok om det, lad os komme videre til næste. Næste YouTuber er Kong Keen. Og jeg glæder mig super meget til at se, hvad for nogle resultater, som AI'en har skabt her. Fordi jeg bedte nemlig AI'en om at lave Kong Keen, kongen af hele verdenen. Lad os se, hvad den er genereret. Nej! What, hvor er de vilde, man! Hvordan kan jeg lave sådan noget her? Som vi kan se, så er igen genereret fire vidt forskellige. Eller, han er en konge på alle billederne. Undtagen sidste. Der mangler han faktisk kongekronen. Men ellers er han kongekronen på alle tre andre billeder. What, hvor ser de vilde ud, man. Okay, den der øverste venstre, den ser lidt mærkelig ud. Den ligner, den har babyhænder og tre hænder. Så overall ser de her super awesome ud. Men jeg vil nok sige, at AI'en har ikke gjort det særlig godt. Fordi på de nederste billederne, der kan vi se, der er sådan et dyr foran, som er i gang med at blive druknet under vandet, eller mærke. Og vi kan faktisk se på nederst venstre, der er det ser ud som om, at han har fået at vide, at han skal hoppe fra 10 meter ved dem, eller noget den stil. Og øverst venstre er det. Ja, der ser han også bare super mærkeligt. 2 ud af 10 stjerner. Det AI'en har ikke gjort det super godt her. Den næste YouTuber, vi skal kigge på, er den Mandiel. En, jeg har kendt til i mange år efterhånden. Og jeg har bedt AI'en om at transformere den Mandiel fra menneske lidt mere over til at være en el. Lad os se, hvad den har leveret. Her er de absurde, eller absurd gode faktisk. Fordi den har formået at lave den Mandiel om til en el på alle billederne. Næsten der. Fordi hvis vi tager de øverste to billeder. Ja, de ser okay ud. Den øverst højre, den ser måske en anelse mærkeligere ud end den øverste venstre. Men, okay, nederst venstre ser lige så mærkeligt ud. Okay, alle de her fire billeder ser faktisk absurd mærkeligt ud alle sammen. Så hvis jeg skulle give en score til dem, jeg bedte den jo om at forvandle den Mandiel til en el. Der er noget mærkeligt ved, at f.eks. nederst højre arme, at de er skruet forkert på osv. Oh boy. Men det var i hvert fald
4 ud af 10 stjerner. Lad os komme videre til næste YouTuber. Næste YouTuber er ingen ringere end Morten Mønster. Og jeg har set Morten Mønster, eller sådan kendt til, hvem han var, siden han lavede Facebook-videoer for mange år tilbage. Og det jeg beder AI om at gøre, det er at transformere Morten Mønster om til hans nuværende billede, om til at være en skuespiller, der spiller en ork i en fantasyfilm med drager. Ja, lad os se, hvordan AI har gjort det. Nej, hvor er de awesome, de her billeder. Okay, så det ligner ikke helt Morten Mønster mere. Jeg kan godt se, hvor den vil hen af. Og den har ikke helt formået det der med dragerne helt rigtigt. Blandt andet Oversøjer, der kan vi se, at han har en halv dragehoved. Awesome ser den der ud. Den har også fået det der lille ork-tema med på de to nederste billeder. Jeg vil sige, den har fejlet med at gøre det, jeg bedte den om her. Men jeg bedte den også om noget absurd svært noget. Så 1 ud af 10 stjerner. Beklager AI, du kan gøre det bedre en anden gang. Den næste YouTuber, vi skal tage og kigge på, er en tand mindre kanalmæssigt, end dem vi har haft på listen indtil videre. Men ikke desto mindre, så har jeg bedt AI'en om at forvandle Mr. Lameape om til en mafia bankmandstype. Lad os se, hvordan den har gjort det. Oh boy. Så der det er de 4 billeder, den har genereret. Det ligner spillekort allerede, skal det ikke? Okay, så han ligner sådan en mafia spilleboss. Arktisk type, hvilket super awesome. Den har sådan ikke gjort, hvad jeg bedt den om. Overall, super billeder. Så 7 ud af 10. Jeg kan desværre ikke give den mere. Der skulle være et eller andet awesome ved dem, for at det var mere end det. Den næste YouTuber er Beduna. Og til jer, der ikke kender til hende, så er det sådan, at hun har en slags maskot, som er en panda. Hun elsker seriøst pandaer super meget. Derfor så har også BD Iron decideret om at forvandle Beduna til en panda. Lad os se, hvordan den har gjort det. Nej, det har den bare ikke gjort. Okay, de her resultater der ligner rigtig meget det, der nuværende tidspunkt er hendes YouTube-logo. Hun er ikke decideret blevet forvandlet om til en panda, som det var det, jeg bad AI'en om at gøre. Men ikke desto mindre, 4 super awesome resultater alle sammen. Jeg kan godt lide den der nederste venstre. Den skiller sig sådan ud fra alle de andre, vil jeg sige. Eller, de er faktisk alle andre vidt forskellige, når man kigger mere og mere på dem. Men den nederste venstre var lige det, jeg fik øjekast på først. Jeg beklager, men det er det altså kun én stjerne. Og grunden til det er, at Beduna ikke decideret blevet forvandlet til en panda. Hun har mest af alt på de to billeder til højre fået nogle pandaører, men det er også det. Den næste YouTuber på listen er Trendnik, og hun er også en af de mindre kanaler her på listen, men ikke desto mindre super kreativ personlighed, og hvis I ikke har tjekket den ud endnu, husk at gøre det. Jeg har linket til alle YouTuberne nede i videobeskrivelsen, så I kan tjekke dem alle sammen ud. Og det har bedt AI'en om at forvandle sådan Trendnik til, det er en spion på en mission. Og det er rimet. Lad os se, hvad AI'en har leveret. Okay. De ser alle sammen super kønne ud i billederne. Det vil jeg sige, AI'en har virkelig fokuseret på det kønne aspekt her. Der er ikke rigtig sådan noget decideret spionagtigt over det. Udover sort jak og så videre. Så AI, det kunne du måske have gjort en anelse bedre. 3 ud af 10 stjerner. Fordi jeg kan godt se, hvor den med hen af. Det kunne godt have blevet eskaveret bedre, eller noget den stil, siger jeg. Jeg ved, at jeg taget 100 år om at lave de her billeder, ikke også? Den næste YouTuber, vi skal kigge på, er Spørg Kasper. Spørg Kasper er en super awesome personlighed, eller karakter, kan man kalde det. Det har bedt AI'en om at gøre, det er, at jeg har bedt AI'en om at forvandle Spørg Kasper-karakteren om til en kylling. Der ligger det ikke. Ja, lad os se, hvordan den har gjort det. Nej, hvor er de her cursed, mand. De billeder, der er mest cursed, ikke også? Det er øverst venstre, nederst højre. Det er meget interessante billeder, vi har her. En kylling, der ligger et æg, har den ikke rigtig formået. Men en kylling, der er formet som et æg, det har den formået på to af billederne. Så på grund af kreativiteten, så tror jeg faktisk, jeg vil give den 5 ud af 10 stjerner. Jeg er mest fan af den nederst højre. Den næste YouTube, vi skal kigge på, har flere forskellige kanaler. Det er Stupid Ågaards spil. Lille Jan, kært barn, har mange navne. Og det jeg bedt AI'en om at gøre, det er at forvandle ham her om til en ældre gammel mand. Lad os se, hvordan AI'en har gjort det. Nej, hvor er det vildt, man. Hvis vi tager referencefotoet og så kigger på dem her, så er der nogle ligheder. Jeg kan mest af alt godt lide, at øverst højre, der er blevet til sådan en, der ikke, dobbeltbillede tvillingagtig noget. Når jeg kigger på alle billederne, så ser han faktisk ikke gammel ud overhovedet. Så det kunne godt være gået bedre, AI. Det må jeg sige. Skal vi sådan have medlidenhed med AI'en og sige 4 ud af 10 stjerner? Ja. Jeg tror ikke, det bliver mere end det i hvert fald. Det her, det var de 10 forskellige YouTubere, jeg havde bedt en AI om at generere billeder af. Hvis det er sådan, at du gerne vil se mere videoer ligesom denne, husk at abonnere på kanalen. Husk at samtidig med at skrive ned i kommentarfeltet, om jeg yderligere der til, hvad vi kan spørge denne AI om. Og så klik på en af de her to videoer, og se bare næste gang. Hej!